22. afsnit af DK Syds genforeningsserie kigger vi nærmere på, hvordan det måske havde udviklet sig, hvis en større del af Slesvig var kommet tilbage til Danmark i 1920. Vi har derfor inviteret Danmarks forhenværende generalkonsul i Flensborg, Henrik Becker Christensen, og forskningsleder ved Rigsarkivet, Dr. Phil Hans Schultz Hansen, i studiet til en vurdering af, hvordan det potentielt kunne have påvirket økonomien i landsdelen, forholdet mellem Danmark og Tyskland, og ikke mindst forholdet mellem mindretal og flertal på begge sider af grænsen, hvis grænsen var blevet trukket anderledes. Undervejs i udsendelsen er der også indspark fra Sydslesvigske Vælgerforening, Sydslesvigske Forening, Bund Deutscher Nordschleswiger og Dansk Centralbibliotek for Sydslesvig, som alle kommer med deres bud på, hvordan det ville have udformet sig, hvis grænsedragningen var blevet anderledes. Til orientering er dette program en opdateret udgave af en tidligere udsendelse.